Goddag. Og velkommen her i Gjethuset på den her lidt specielle dag egentlig, hvor vi skal opleve det, man måske kan kalde kulminationen på kulturlig vis. Helt fra begyndelsen, så er kulturlig vis, hvad kan man sige, ideen, så var ideen også, at proces og resultat på en eller anden måde skulle gå hånd i hånd. Det var vigtigt for os. Det var ikke kun resultatet, det var også processen. Man kan sige, ønsket om et resultat, altså det, som sker i dag, både her og udenfor, det er jo det, der måske hjælper os, når man er i en proces. Det er en form for lys, måske, man går efter. Det er det, der hjælper os med at finde vej. Men den her proces undervejs, det er jo der, vi skaber alle de her relationer og opfinder ting og sager. Og i virkeligheden skaber, kunne man sige, både relationer, men også måske konkrete ting. Og den proces ser jeg jo tit som virkelig på den lange bane, måske som det allerstørste resultat. Det er lidt sådan mystisk, og en, der bider sig selv i halen, men det er sådan, jeg ser det. Over sommeren har vi tilbudt kunstnere og andre kulturudøvere en række forskellige netværksarrangementer, og omkring 60 forskellige musikere og kunstnere, kulturfolk i det hele taget, har taget imod og deltaget i et eller flere af de her arrangementer. Ud af dem har 5 musikere og 11 billedkunstnere valgt at præsentere produkter af sommerens workshops med henholdsvis et musikværk, som vi skal høre om lidt her, og en udstilling over i parken, som vi går over til senere. Så til det lidt praktiske info herfra. Udstillingen endnu længere ude, som vi kalder den, den er over i det, jeg ved ikke om I alle sammen ved det, men over i Arsødalparken, som er en lille gåtur herfra langs kanalen. Man kan også vælge at tage sin bil derover. Det er cirka 800 meter, har Helga oplyst mig. Så det tager for gode varer. Det er en ret hyggelig tur, selv i regnvejr, vil jeg sige, så man kunne godt overveje at gå. Udstillingen skulle også have ligget langs med kanalen, men på grund af en masse benspænd fra Naturstyrelsen, så har det været nødvendigt for at rode kunne nå at få den åben, at flytte den og centrere den i parken i stedet for. Men det er ikke nogen dårlig løsning. Ja, det var det. Jeg har lavet sådan en fin lille masse sædler. Jeg er ikke vant til at bruge sådan nogle her rigtigt. Jeg er sådan også sådan en lidt gammel kunstnertype. Jeg leder her i huset, hvis der er nogen, der ikke ved. Men jeg er sådan en gammel musikertype, så jeg gør også bare tingene nogle gange, uden at have sådan noget her. Men lige i dag er det godt for mig, kan man. Planen er nemlig, at om lidt ved Helle Lunderød kommer at sige noget, men efter Helle vil vi opføre det her værk for første gang nogensinde. Og cirka 15.30, det er altså efter det her er slut, der er der cirka en halv times tid, så er der over i parken, altså i Arsødalparken. Så foregår det derover, hvor der også vil være en lille smule at drikke og spise. Så vil jeg også bare lige sige egentlig, at det her projekt, det er jo ikke helt slut endnu, for nu kommer værkerne uden for os, og så kører det frem til den 31.10, hvor det egentlig slutter. Vi kunne godt tænke os fra det, man måske kunne kalde styregruppen, at holde sådan en form for afsluttende seance, møde for alle dem, der har deltaget. Måske også andre, der kunne være nysgerrige på, hvad der egentlig er sket. Fordi at som sagt, så tænker jeg, at den her proces har skabt noget, der måske kan noget mere og kan sætte ligesom den grundlag for noget fremadrettet også. Og umiddelbart, så vil vi lige kigge kalender. Gjethusets kalender er historisk fyldt. Der er simpelthen ikke en eneste dag tilbage nærmest, fordi på grund af corona og en lang historie, så er det helt klumpet sammen. Men den 27. oktober, der forventer vi nu, at der får vi sådan et opsamlende, afsluttende hyggemøde, hvor vi også kan kigge lidt fremad. Jeg tror faktisk, det var det mest praktiske. Der er også lige den detalje, som faktisk er ret vigtig for det her projekt også. Det er det, der hedder kulturligvis.dk, som jo er en hjemmeside, hvor man kan oprette sig selv som kunstner, musiker. Hvad ved jeg, men selvfølgelig inden for de kreative kunstneriske område. Og den synes jeg, I skal tjekke og bruge, og huske at bruge, fordi den kunne måske fremadrettet også være rigtig vigtig for os. Så vil jeg lige slutte af med at sige en rigtig stor tak
til en masse forskellige, som har været med til at gøre det her muligt for, ja, for Helga og mig, som startede op for lang tid siden, men for alle dem, der har deltaget. Der er selvfølgelig Halsnæs Kommune for økonomisk støtte og for opbakning, også sådan mentalt og på alle mulige andre gode måder, men også fordi de lånte os Bøbjerggård, som jo lagde lokaler til i nogle weekender, i nogle uger. Så er der NLMK Danstil for at give os inspiration og rundvisning, som man vil kunne både høre og se senere. Så har det præget projektet. Så er der Ip Schaldemose i Industrimuseet, der foredrag om industrihistorien, har vi fået nogle spændende foredrag. Skovfoden, Torben Hock og Naturstyrelsen for oplæg og tilladelse til udstillingen. Helle Lunderød for oplæg om Halsnæs, savn og myter. Og Gazelle Fiberbeton for god råd og vejledning. Der er Michael Schultz, Art Fabrication. Og så skal vi selvfølgelig også takke alle de frivillige, som har været med undervejs. For uden dem var det slet ikke muligt. Hvis nogen er glemt, så er det rigtig pinligt for mig lige nu jo. Men så er det i hvert fald også en tak til dem. Jeg vil ikke sige så meget mere end tusind tak, fordi I kom. Jeg er faktisk fuldstændig vildt begejstret over, at I har mødt så talstærkt op. Det er fandme godt. Og måske vil jeg lige komme en fodnote også. Det er, at I har hentet en billet, og I har måske undret over, hvorfor skulle I ikke vise den. Det er sådan en måde, vi her i Gjethuset kan vide, hvor mange kommer der cirka i dag, så vi kunne tilpasse salen. Så jeg er rigtig glad for, at I faktisk har gjort det med at hente en billet. Nu giver jeg ordet videre til Helle Lunderød. Sædvanlige, dejlige og uhøjtidelige måde. Og så kommer der sådan en politiker bagefter, som gør det på en måske mere højtidlig måde. Det oplever jeg i hvert fald selv, at det er det blevet til hen over årene. Og det er fordi, jeg synes, når jeg er til nogle af de her arrangementer, så betyder det noget at sige noget særligt. Og så skal man give sig god tid til både at støbe de ord sammen, man gerne vil sige i dag, men også til at sige det. Så derfor bruger jeg også papir. Jeg er også kommet i en alder, hvor jeg både skal bruge papir og briller. Men velkommen til en eftermiddag i Halsnæs Kulturligvis. Naturligvis, kunne jeg tænke for hvor kunne man ellers finde på at ind hos os og lave noget af denne her karakter hos os, hvor vi har vores store, rige og mangfoldige kulturliv. Halsnæs Kulturligvis rummede fra sin fødsel et håb om at kunne binde de kulturelle tråde i Halsnæs sammen. Et løfte om at støbe sammen og dermed skabe sammen. En tro på, at fællesskab og det store mangfoldige kulturelle møde kunne blive klangbunden for en outstanding oplevelse, som vi står ved porten til i dag, men også fylde støbeskeen for fremtidens fælles støberier og oplevelser. Den røde tråd er vores historiske fortælling. Det, der binder os sammen i Halsnæs. Fællesskabet, som rummer både naturen, som på en gang udfordrer os som mennesker, men som også er forudsætningen for vores liv. Og kulturen, skabt af mennesker, som har deres virker her, skaber sig et liv for dem selv og for andre. I vores område er de to kræfter indbyrdes forbundne, og har både deres egne særegne forløb, men smelter også sammen og løber ind over hinanden. Hen over sommeren er håbet, løftet og troen sat i spil så flot. Med mangfoldighed af kulturmøder og kulturstøberier i en smuk samklang. Kunstnere, designere, musikere, skoleelever, alle de frivillige og så alle os, de kulturelle opdagelsesrejsende, som glæder os til det, vi i dag kan udforske. Vi kan rejse endnu længere ud, lige ned i Artsuddalparken, 800 meter væk. Men måske er det endnu længere ud mentalt. Vi kan opleve en udendørs udstilling, hvor 11 kunstnere viser deres værker i naturen. Så den er blevet suppleret med de værker, som blev skabt på workshops med 5. klasser fra Hundested Skole og 4. klasse fra Skolen ved Havet, alle de mange kunstnere og designere. Deres maleriske fortolkninger af det gamle savn Røde Ravn,
for børnenes vedkommende indgår som en del af udstillingen i Asodalparken. En udstilling af menneskeskabte kunstudtryk, formidlet i den rigdom af natur, vi er så beriget med. Og de vil så spille sammen med naturens grønne, røde og gule lys. Måske vælger du at gå derud af kanalstien langs kanalens vand, og gå af brede åsti, som den faktisk hedder, selvom det er en kanalsti. Med gæthusets imposante bygning i ryggen, og med øjet vendt mod Arresø og Arresødal. Og måske vil du, mens du går der, lade tankerne berøre historiens vingesus, og tænke på de mange, der gravede kanalen til afvanding af søen, og skabte et fundament for en by, og virke for mange menneskers virketrang og liv, og for fremtidens kulturhistoriske oplevelser. Eller også starter du nede ved indgangen til Arresødalparken, lige midt i det gamle historiske centrum, der hvor det oprindeligt startede, hvor Klæsens flotte slot ligger, hvor kanalen løber igennem, og hvor den allerførste gamle sluse fra 1700-tallet er. Alle er de arkitektoniske og skulpturelle oplevelser med helt egen og stor værdi. Udstillingen er langt ude i den idylliske natur, hvor vi måske ellers normalt mest betages af den fantastiske mangfoldighed, der er i træernes fasoner og farver, skovens naturlige kunstnere, de små fugle, egerne, der piler, op ad træernes stammer, skovmusen, der måske gemmer sig i sin hule, spætten, der trummer, og måske isfuglen i sin hurtige flyvefart. Hvis vi er heldige, så ser vi måske også skovens ånd og sjæl. Måske aner vi lige de frie skovvæsener, elverpigerne, alferne, og alt går andet godt folk fra sagn og myter. Herude hos dem er der nemlig kommet noget nyt og anderledes til og har slået sig ned. Vi kan opleve en ny dimension for altså den oktoberklædte bøgeskov og parkens store træer til de kroge, der er dernede, de fine gangstier og så de store åbne rum. Langt ude, vil de unge sige. Far out, siger amerikanerne i sådan nogle situationer. Surrealistisk, tænker vi måske, mens vi overraskes, berøres, beriges, prikkes til, forundres og mystificeres. I hvert fald bliver det eventyrligt. Endnu længere ude. Lad os følges ad, for vi bliver klogere og rigere, når vi går ud af døren fra gæthuset. Ud i naturen, ind i fortællingen, endnu længere ud. Men først skal vi fyldes op af musikken i værket. For lige nu, der bliver vi først her i gæthuset. Gæthusets fantastiske rum. Gæthuset, som er centralt placeret midt i vores i den historiske kerne i fabriksbyen Frederiksværk. Midt i vores nationale industrimuseum, industriminde. Og her, hvor naturen og kulturen berører hinanden. Her kan vi i dag opleve det, der er støbt sammen i ord, musik, billeder, i en smuk og berigende musisk samklang. Værket, uopførelsen af et musikalsk værk, skabte de musikere, som har ladet sig inspirere af det rå og voldsomme udtryk af fabriksbyen, arbejdets lyde med klokker og maskinerne, stemmerne fra de mennesker, der er i området, og så de fine lyde og toner, som er i naturen, som omgiver os. Værket, et magisk øjeblik af toner, som åbner en portal for oplevelser, drømme og fantasi. For musik skal ikke bare høres og opleves, det skal først og fremmest skabes og her støbes. Musikken, som billeder og skulpturer og andet kunstneriske udtryk, får os til at undres og forundres, til at leve og opleve. Det får os til at stille spørgsmålstegn ved os selv, ved vores liv, den måde vi lever sammen med andre på, og på den måde bliver vi klogere på os selv, på andre og på livet. Det giver os udsyn og indsigt, og det kan formidle de helt universelle spørgsmål, livets store ting, som mennesker har tumlet med historisk, gør det nu og også vil gøre det i fremtiden. I radioen, som jeg faktisk lytter til, der er der ofte sådan en meget fornem stemme, sådan med 50'er stemme, der taler meget distinkt, perfekt dansk, der siger, når den annoncerer et musikprogram. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg ikke har haft lyst til musik. Sådan har jeg det også tit. Og navnlig nu. Siden den allerførste aften her i gæthuset, hvor alle kulturstøberne var samlet, har jeg set frem til at lytte til det, de fik skabt sammen. Musikalske oplevelser
og deres støberiprojekter ude i naturen. Det får vi også nu, først med værket En uopførelse, hvilket er et sjældent privilegie at overvære, og meget sjældent i vores område. Sjældent er der støbt særlig musik til vores område. Og siden blev den fine udstilling endnu længere ude. Men tak til alle kulturstøbere for at skabe sammen hen over sommeren og efteråret. For at skabe store oplevelser og også for ro for stille eftertænksomhed. Tak fordi I deler jeres glæde, inspiration og fællesskab med alle os andre. Og for at lægge engagement, hjerte og sjæl i Halsnæs kulturlig vis, så det netop ikke bare er en enkelt udstilling eller en enkelt musikalsk oplevelse, men en skabelsesproces, der lægger kulturelle trædesten ud for et fællesskab og kunstneriske støberier for fremtiden. Halsnæs kulturligvis, naturligvis, for det er jo netop det, vi kan sammen her i Halsnæs. Så i eftermiddag, rigtig god fornøjelse med endnu længere ud, men allerførst rigtig god fornøjelse med værket og byde rigtig varmt og hjerteligt velkommen til Støberiprojekt 1. Hænger man ikke sove? Det er så op!
Mange tak for det, også fra os som musikere. Det lader til, at I fuldstændig og aldeles har forstået konceptet med at flyde lidt ud til det her musik, vi laver. Jeg vil bare lige sige kort om vores proces. Det har været selvfølgelig meget kreativt. Vi er ligesom blevet bedt om at prøve at være kreativ. Og når man skal være kreativ, så kan det være rigtig rart at have en ramme at være det i, ellers så er det svært ligesom at få taget et afsæt. Så vi har sådan haft som udgangspunkt, at vi skulle prøve at se, om vi musikalsk kunne formidle Halsnæsses ånd eller Halsnæsses sjæl. Og det, tænker jeg, det kan vi altså godt blive enige om, en rimelig bred ramme. Og en samtidig også en opgave, som er både mulig og umulig at løse på samme tid. Så det, I er vidne til lige nu, det er simpelthen, at vi kredser rundt omkring det her med vores kreativitet, om man så må sige. Så nu skal I høre en anden ø, som vi har valgt at kalde det, i stedet for at kalde det for numre eller episoder, så vi valgte at placere os på nogle øer, hvor vi har kunnet prøve at udtrykke de her ting. Så nu skal I høre en anden ø, og der skal I også tage godt imod Jeff, som skal spille på akustisk guitar. Yep. Thank you.
baby, no lie. She's my mom, baby. City boy, never been so Og som I jo nok kan fornemme, så kommer vi jo fra øst og vest, og øst og nord, og syd og vest og øst igen. Også musikere, der spiller for jer, og det tager vi selvfølgelig med os ind i hele den her kreative proces. Og Jeff, han kommer fra langt vestpå, han kommer fra America originally, så derfor synger han på amerikansk. Vi har sådan ligesom haft nogle drejebøger, når vi skulle arbejde med det her, hvad er det, vi spiller? Det her nummer her, så tror jeg måske, vi har prøvet at spille sådan lidt en eller anden arbejdsdag for en ung mand for måske 60-70 år siden, hvor mit bas var ligesom sådan en overlevelsesdrift, der bare kørte derudad, og Gunni repræsenterede ligesom det indre følelsesliv, der kunne være lidt eksplosivt en gang imellem. Og Ejner, han står og laver sådan nogle live-sang på stedet, ikke om jeg har lagt mærke til, men han fanger faktisk nogle af de ting, som vi andre spiller, og så processerer han dem. Han var ligesom sådan omgivelsen, der skulle tegne det, og jeg kan snart ikke huske, jeg tror at Henrik repræsenterer ligesom relationerne, der var for den her unge mand. Og Jeff leverede så historien. Det næste, I skal høre, den kalder vi for Pejeøen. Det vil give sig selv. Men det kan godt blive lidt krast. Men ikke så krast, som en sang skal høre lidt senere.
bare for at sige, at hvis I synes, de bliver lidt krasse, vent med at forlade salen i protest, fordi der kommer et rigtig, rigtig rart nummer til sidst.
Det er Henrik Bjørnslev, der spiller tværfløjte for jer. Det er Gulli Torp, der spiller saxofon og harmonika for jer. Det er Ejner Kanding, der processerer og afvikler lyden fra stålværket gennem hånd. Det er Jeff, der synger og spiller akustisk guitar. Det er Tine Sallemann, som der er live maler along. Og mit navn er Christoffer Augustesen. Vi udgør til sammen stykkeprojekt 1. Thank you.
sidste ende. Overdrev. Mundi. Sandklitter. Fjord. Måske. Bliver til sø. Små fisk. Lukker sig om sig selv. Siv i vinden. Åbner sig til havet. Køler. Skubber bølger. Varmer. Vinden traktorer. Kugle. Blade flyver. Grøn. Skarver. Trætoppe. Stære. Fladland. Klitter, klitter, klitter. Og bakkeland. Klitter, klitter, klitter. Gammel skov. Marehalm. Ung skov. Fiskehejre. Tag ud på havet. Går langs kanalen. Bliver hjemme på land. Fiskerejer. Plastikposer. Krabbeklør. Papbæger. Fanger hummer. Tak for det, og tak fordi at vi fik lov at spille på jer.
Det var, hvad vi havde mulighed for at bringe. Tak for det. Ja, Gunny Torp, Henrik Gørslev, Ejner Kanding, Jeff Majors, Christoffer Augustesen og Tine Salman.